Velkommen i denne her live, så skal vi lave en boks til vores Dandice trummer. Hej til Hanne. Og skal se om vi får flere med, og Mette er med. Jeg kunne se at vi var 13 ud over mig, der havde sagt, at de gerne ville kigge med. Så vi skal lige give det lige en chance for at se, at vi kommer op på et tal, der minder lidt om det. Og så var der rigtig mange, der var interesseret, så det kan jo være, at vi bliver flere. Det ville jo være fantastisk. Og Annette kigger med. Vi er oppe på 7, siger den hos mig. Bettina. Heidi ser med. Så er vi oppe på 8. Jeg kan se, at der er et par navne, som ikke står på min liste, der har sagt, at man med sikkerhed kigger. Så vi skal rigtig gerne op på de der 10-14 stykker. Jeg ved ikke, om min tæller er bagud, men den siger 8. Og så siger den 9. Så vi giver det lige en chance. Den her æske har jeg kun lavet den her ene af. Hej til June. Og jeg lavede simpelthen æsken for et år siden, da jeg var i sommerhus. Og det betyder, at jeg tror ikke, min mål er forkert, men derfor må I gerne lige trække den lidt, hvis I laver det sammen med mig, eller være forberedt på, at noget af målene kan være forkert. Så det håber jeg er okay. Jeg skal selvfølgelig nok rette undervejs, ligesom jeg plejer, hvis det går galt. Jeg tænker, at vi med sikkerhed laver denne her til 4. Hvis der er mere tid, og jeg tænker til omkring klokken 3. Fordi jeg skal også have noget frokost. Jeg har stået lidt senere op, så min frokost kan trækkes, men ved 3-tiden så brokker min mave så nok lidt. Hvis der er tid til det, så laver vi selvfølgelig også den her. Hvis vi ikke når det i den her video, så holder jeg spisepause, og måske kommer jeg på senere. Ellers så kommer jeg måske på søndag aften og laver den her. Eller mandag formiddag og laver den, og jeg skal selvfølgelig nok gemme min film. Men bare så vi er enige, det vi laver lige nu, det er den til 4 trommer. Så har Susanne Jensen, hun ønskede faktisk, at jeg også lavede en live på, hvordan jeg laver trommerne. Og jeg er ikke ekspert til det, og jeg har ikke lavet trommer siden sidste år. Så det bliver meget sådan, Susanne gør, hvad hun tror, hun gjorde sidste år. Om jeg har nogen fiduser, det ved jeg ikke. Men så kan I få lov til at se, hvordan jeg griber det an, når jeg skal lave den her tromme. Jeg har kun den lille tromme, så jeg kan ikke hoppe over og lave den store også. Det har jeg ikke. Jeg lovede faktisk lidt i starten af december, og det bliver nok lidt svært at holde. Det var, at vi kunne også selv lave en æske, en stor æske, ligesom den der trommedeje, man kan købe, og så lave en rund æske til store. Det har jeg ikke nået at forberede, men vi kan sagtens på et eller andet tidspunkt i løbet af 22 lave runde æsker. Jeg mangler også at lave en vejledning til, hvordan man regner ud til at lave en eller anden form for kvadratisk æske. Lige nu har jeg en på min YouTube, som er en firkantet æske. Og den kan man jo se på og udvide til alt muligt forskelligt. Denne her er jo meget specifik på det mål, jeg har valgt, som æsken skal være på. Det kan være, at I ønsker andre mål. Det kan være, at I ønsker, at den skal se anderledes ud end min. Men det tager vi, som det kommer. Og spørg endelig, hvis der er noget, I vil spørge om. Hvis jeg ikke ser jeres spørgsmål, så spørg igen. Så håber jeg, at jeg ser det der, og ellers så løber jeg altid spørgsmålene igennem efterfølgende. Måske ikke lige med det samme, men på et eller andet tidspunkt, så skal jeg nok svare på jeres spørgsmål. Ja. Og så tænker jeg lidt, at vi egentlig bare lige hopper i og laver en lille visning af, hvad det er, vi laver. Jeg har valgt at lave en, hvor jeg gerne vil have, der var kiggehul. For sidste år, da der var en masse, der lavede æsker af alle mulige art til de her trommer. Så i starten var der ikke kiggehul på. Og så er der nogen, der laver deres egne versioner, hvor de bare deler billeder. Der er nogen, der laver vejledninger, man kan købe, osv.
Og det er jo smag og behag. Jeg kan godt lide at dele en vejledning med jer. I kan så selv skrive målene ned. Men jeg vil gerne gøre det sådan, så man kan lave det selv og tilpasse det selv, som man gerne vil. Ja, og Mette, hun skulle lave det til sin hæklede trommer. Det er nemlig rigtigt, derfor så fik vi lige planlagt det, så Mette kunne nå at få lavet det. Det er en dice, og jeg skal nok finde den frem. Nu kigger vi lige på æsken først. Jeg har lavet æsken, så den indeholder et låg i en vis højde, og æsken har en bredde, hvor trommerne kan være i. Så jeg har set mange forskellige æsker, hvor man vælger, at trommerne skal ligge fladt på ryggen, eller de skal ligge sådan her i højden. Jeg vil gerne have, at mine var udstillet, og man kunne se dem lidt fra alle vinkler. Derfor har jeg fundet på en indsats, der gør, at man kan have det her i. Camilla, du skriver øv, det er fordi, du siger, at det er en dej. Der vil jeg så sige, hvis man går ind på CC Hobbies hjemmeside, det er altså en rigtig, rigtig god hjemmeside. De har faktisk en udprintet mulighed. De har en papirvejledning. Vejledning til, hvordan man kan lave sin egen tromme. Jeg har også den vejledning. Jeg har ikke prøvet at lave den selv. Men jeg kender ikke lige størrelsen på trommen. Men man kan jo lave trommerne selv. Man kan lave dem af toiletruller, man dekorerer, eller man kan prøve at gå ind på CC Hobby og finde deres vejledning til en tromme. Så kan man lave en selv. Og så kan vi altid lige finde ud af, hvor stor den er, om den måske kunne passe i den her æske, bare lidt anderledes med indsatsen. Så man behøver altså ikke at sige, fordi man ikke har dejen. For jeg kan godt forstå, hvis man ikke vil købe alle de her deje, fordi hvis man tænker, at jeg skal kun lave 5 trommer for mig selv, så gider man i min verden ikke at bruge beløbet på sådan en her. Men da jeg også går på julemarkedet, så laver jeg faktisk mange af dem her, og jeg sælger dem. Og jeg laver dem faktisk også, det startede jeg på sidste år, hvor dejen kom frem, tror jeg, der købte jeg den. Der lavede jeg simpelthen nogle trommer til min familie, og det laver jeg så live på tirsdag, hvordan man laver de her trommer ud fra at bruge dejen. Men æsken, den er så lavet, at jeg har lavet en indsats, og så bare lagt et stykke farvekarton i bunden, fordi der jo er huller i indsatsen. Og indsatsen er en ganske simpel ting. Det er en firkantet, hvor man har klippet hjørnerne af, og så har man lavet nogle huller. Og grunden til, at jeg har ændret på retningen af hullerne, det er fordi mine trommer skal ligge skråt. Og så vil jeg gerne have, at de ligesom så forskellige ud. Jeg kunne jo godt vende dem 2 i samme retning, og så 2 i en anden retning. Det skal I lige være opmærksom på, fordi mit mål er jo lavet ud fra, at de drejer hele vejen rundt. Hvis man har 2 i samme retning, nu kan jeg prøve at tage dejen, så får jeg mindre plads i midten, det er også okay. Eller mindre plads i siden, eller også så bliver jeg nødt til at lave min æske større. Bare sådan et lille fif. Husk, I har det her felt til rådighed, hvis I laver indsatsen anderledes. Det første, vi simpelthen vil lave, det er, at vi vil lave selve æsken. Og trommerne, de ser jo ud. Nu er de her dekoreret, men ellers så er det en tromme, hvor man får siden, og man får mønstret, man får det her bånd op i toppen, man får trommeskinnet, eller dejen til trommeskinnet, og man får en deje til kanten her. Og så har jeg så valgt at lave tændstikker. Jeg har dyppet i noget, akrylmaling. Simpelthen lad svovlet sidde på ned i akrylmaling, og stille det op, så den står oprejst, og så får den lov at tørre. Jeg har fundet noget at stikke det ned i. Og så dekorerer jeg den, som jeg vil, blandt andet med nogle små klokker eller bjæller. Nu fjerner jeg lige de her trommer, fordi det er jo egentlig bare fyldet i den her æske. Så det første, vi skal, det er, at vi skal jo have styr på de der materialer, vi skal bruge. Dekoration, det styrer I selv, så det har jeg ikke taget noget frem af. Ikke fordi vi ikke behøver at dekorere. Hvis man vil have et hul i låget, så skal man have noget acetat. Det kunne være noget, man har købt sådan her i en pakke. Men det kan altså også godt være en plastikæske, I har fået, men altså hvor den er lavet af acetat. Så gem den. Og brug simpelthen det til de steder, hvor I skal bruge acetat. Hvis det ikke er meget skramlet og sådan noget, så kan I sagtens genbruge
acetat. Nu tog jeg bare noget købe noget fra. Jeg har også fundet nogle dege. Der bliver jeg nødt til at sige, at de her de er ukendt. Jeg kan ikke se på min pose, hvad det er for nogen. Men jeg har skrevet nogle mål på dejene i forhold til, hvor store skal de cirka være, og det skal jeg nok repetere, når vi skal bruge det. Det her det er en Simple and Basic, og jeg skal ikke bruge den, som den er, men jeg skal simpelthen kunne lave det hul, den laver ind i midten. Men det skal jeg nok vise, når vi når dertil. For at lave selve kassen og indsatsen, så skal man have en bund, et låg og en indsats. Og afhængig af, om I nu vil lave det direkte i mønsterkarton, det er jo jeres valg, så skal I bruge 3 stykker karton. Hvis I vil have noget dekoration på, så er vi ude i 4. I det her tilfælde, for at lave den i 1 stykke, jeg kunne godt lave den i 4, men nu vælger jeg i dag at lave noget i 12x12, så har jeg taget 3 stykker 12x12 frem. Eller faktisk kun 2. Man kunne godt bruge 3, hvis det er det. Det der er, det er mit 12x12, det er flere gram. Jeg tror, det er 220-ish. Hvor er mit play and cut, det er jo kun 180. Men jeg vælger, at min indsats, den bliver lavet med play and cut. Der gider jeg ikke bruge det her lidt tungere og dyre karton. Fordi modtageren er sådan en æske af græsk-katolsk, hvordan indsatsen er lavet. Så derfor så vælger jeg at bruge noget play and cut til det. Og så et stykke mønsterark. Det første vi skal, det er at vi skal lave æsken. Og den er faktisk ret simpel at lave. Et 12x12 ark skal vi have skåret ned i en størrelse, der hedder 10x10 tommer. Det gør jeg. Nu tager jeg den lige over i billedet. Jeg har jo denne her. Og lige pludselig kan jeg ikke huske, hvad den hedder. Det står der. Cutter Piller Crop hedder den. Og når man får den, så er alt det her grønt, ligesom cutter piller er, som det står heroppe. Jeg har så taget en hvid ink og simpelthen kørt lige så stille henad her. Og det gør jeg en gang imellem. Fordi jeg gør det, så løber inken ned i mine riller. Når det har siddet et øjeblik, så tager jeg en vådserviet lige så stille og kører ovenpå. Og tager det overskydende af. Og derved får jeg simpelthen, skal jeg prøve at tage den her op, så får jeg fremhævet tallene og stregerne, som ellers kan være lidt svære at se, hvis det er lavet i samme farve som selve apparatet. Så det er bare sådan et lille trick. Hernede kan man jo sådan rimelig se rillerne, men det her var svært at aflæse, også hvis man har noget lys, der skinner skævt. Det var bare sådan et lille trick, eller hvad det hedder. 10x10 tommer. Husk, jeg arbejder i tommer, så det skærer vi den her ned i. Lige ramme rigtigt her. Og det her, det er jo så den, der hedder crop, den skæremaskine, jeg har. Det betyder, at armen herude i siden kan bukkes ind, så jeg kan tage den med mig. Og så siger de, at man ikke må løfte i den her, og det kommer jeg altså til. Men den kan simpelthen bukkes ind, så den ikke fylder så meget. Jeg ville egentlig gerne have den, der var fast, men økonomien, dengang jeg købte den, sagde, at det skulle være den her. Så tager jeg et falsebræt. I kan jo godt bruge den skæremaskine, I har. Det er der ingen problemer i det. Jeg har det bare rigtig godt med at bruge mit Martha Stewart. Der var nogen, der på et tidspunkt spurgte til det her, og jeg har sagt det tidligere, men nu siger jeg det igen. Jeg har fundet ud af, at hobbyboden på Samsø har et Martha Stewart scoreboard, så det kan åbenbart stadigvæk fås, for det ser lidt anderledes ud end det her. Men det er et fast scoreboard, og jeg tror faktisk, at der både var tommer og centimeter på. Det må I ikke hænge mig op på, men det tror jeg. Nå, vi har nu vores 10x10, som står her. 10x10. Den skal nu falses. Den skal falses på det samme mål på alle 4 sider. Man kan selvfølgelig godt false ude og ude og dreje og sige ude og ude. Men hvis man vil være helt sikker på, at man får det samme fals hele vejen rundt, så anbefaler jeg altid, at man tager det på alle 4 sider, selvom det er lidt mere bøvlet. Så 2,5 tomme inden. Og der er nogen, der har problemer med tommer, må I lige råbe op, hvis jeg skal præcisere lidt mere, hvor vi er henne. Men 2,5 tomme, og så falser jeg hele vejen ned.
igen 2,5 tomme og hele vejen ned på alle fire sider. Og det her mål, det er jeg helt sikker på. Det er mere de næste, jeg kan være en lille usikkerhed på, om jeg har regnet forkert, men jeg prøver at lave nogle kontrolmål, når vi kommer til næste del. Så det her, det er bunden, vi er ved at lave. 10 gange 10, falset ved 2,5, og 2,5, og 2,5, og 2,5. Så har vi været hele vejen rundt. Jeg vil så også lige sige, hvis I oplever, at det hakker eller noget, så håber jeg ikke, det er mit internet, for jeg har faktisk fået en melding på, at mit internet ville være slukket ind til kl. 11, og det har det ikke været. Så jeg ved ikke, om jeg pludselig bliver kastet af. Hvis det ellers hakker, så er det højst sandsynligt Facebook, fordi at december er jo en meget populær måned. Det næste, vi skal, det er, at nu skal vi have trimmet den her, så den bliver til en æske. Og jeg kan godt se, hos mig hakker det i hvert fald lidt, så det ved jeg ikke, om det også gør hos jer. Men jeg skal have klippet den her til, så det kan blive til en æske. Det gør jeg simpelthen ved, at på mit midterstykke, der har jeg det sådan, der vil jeg ikke have falske linjer. Og det er lige meget, hvor man starter. Men jeg tager simpelthen en saks og klipper op langs den falske linje, jeg har her. Sådan. Og så klipper jeg bagefter skråt herover. Så jeg simpelthen får klippet hjørnet af her. Jeg skal lige klippe lidt mere skråt. Jeg skal lige have en lille smule mere af der. Sådan. Så kan man vælge, om man vil lave den spejlvendt over i den her side, eller om man vil vende den om. Det kunne vi jo gøre i dag. Og så gør man det samme fra midten. Klipper op her. Men man må godt gøre det sådan, som jeg har gjort i de andre. Der vil jeg så klippe op på denne her side af falske linje og klippe skråt her. Og så vil jeg gøre det modsat heroppe. Men nu prøver vi at gøre det samme på alle fire sider. Så jeg klipper op langs linjen her. Sådan. Og så klipper jeg skråt. Og pyt med, I får klippet lidt mere skråt, end jeg gør. Det betyder ikke noget. Det er vores limeflap, den her. Vi drejer igen. Op langs falselinjen, den vil vi ikke have med på midterstykket. Og skråt. Nu kan jeg klippe lidt større bare for det. Sådan. Og den sidste. Op langs falselinjen. Nogle gange synes jeg, det er svært at sige linjen. Jeg kommer til at æde ordet. Nå, så klipper vi op her. Sådan. Nu har vi faktisk lavet vores bund. Så fjerner jeg lige mit falsebræt. Og så tager jeg lige en anden bonefolder. Den her er meget sådan hård i kanterne. Så derfor bruger jeg altid en, der er mere rund i kanterne. Det tænker jeg, det kan I godt se, når jeg holder op her. Så derfor vælger jeg at bruge denne her, når jeg ligesom skal presse min falske linje ned. Nu har jeg bakkerne opad, så bukker jeg det her indad, og det er simpelthen den mest fornuftige side at køre sin falske linjer på, fordi når man trykker ned, så trækker man fiberne i kartonet, og derfor så er det mest medgørligt til at blive yderligere bukket, ved at man gør det modsat af det, man gjorde før. Og så tror jeg, jeg mangler denne her side, så jeg er ved at have været hele vejen rundt. Sådan her. Så nu har jeg simpelthen lavet min æske, eller det, der skal blive min æske. Så skal vi selvfølgelig have den limet sammen, og I vælger jo selv, hvad I vil lime med, men jeg svæver jo til bogbinderlim. Og ellers så vil jeg sige våd lim, for våd lim gør, at vi kan være fleksible. Og våd lim har jeg ikke oplevet, ikke holder om et år, om to år og om 10 år. Men bruger jeg tape, så siger min erfaring mig, at det holder ikke. Så derfor så vælger jeg at bruge lim. Jeg putter noget lim her på denne her del, og så laver jeg den her, vi har prøvet før. Da jeg har klippet min falselinje af, så skal jeg huske,
at den skal ikke skubbes helt ud, fordi det bliver skævt, men jeg har min linje herude fra det, jeg limer på, til ligesom at sammenligne med, og det vil jeg egentlig gerne have væk. Så derfor hiver jeg den her side opad, men sørger for, at denne her side har samme luftkant her. Det håber jeg, I kan se. Nu hakker den lige på min. Sådan, det kan I godt se. Og her der har jeg nu fået rykket den så langt ned, at vi ikke kan se min samling. For jeg har simpelthen trukket det her stykke karton op. I kan se den lidt i jeres vinkel. Jeg kan ikke se den. Når I ser det lidt op fra, så kan I se den. Men det er simpelthen kunsten at få lavet det der trække op og hive ind. Og det gør vi det samme hele vejen rundt. Det går fint. Det er godt. Det vil sige, at jeg holder den op her, og i det, jeg sætter den på og har den lige, så skubber jeg og trækker, så jeg får løftet det her stykke karton lidt op. Så jeg får en lige kant her, i hvert fald for mit synsfelt. Det kan godt være, det snyder lidt for jeres. Men en lige kant, når vi ser her. Og herude har jeg måske fået trukket den lidt skæv, så jeg skal lige se, om jeg kan rykke den lidt. En mikro-ting fik jeg rykket, men jeg tænker, det går. Fordi den skal vi også holde øje med, den vi har herude. Vi gør det samme igen. To gange mere, så har vi faktisk lavet vores æske. Så nu prøver jeg lige at holde den i en lidt anden vinkel, så jeg selv bedre kan se, hvad det er, jeg laver. Sådan. Jeg skal lige have en træk mere. Sådan her. Så har vi også samlet den fint hernede i hjørnet. Og den sidste. Og velkommen til jer, der sned jer ind, efter jeg gik i gang. Sådan her. Og trækker en lille smule, så jeg får det på linje. For ellers så skal jeg bare klippe af bagefter. Det kan man også, men det er faktisk at gøre det inden lige afbrudt. Vi kører lige inde på alle de her samlinger hernede. Jeg laver en æske til min Dandeis trommer. Så nu har jeg lavet basen, og den skulle gerne have samme størrelse som denne her. Det har den også, så det mål er i hvert fald rigtigt. Så det næste mål, det er det, hvor jeg lige laver en lille kontrolting. Fordi når vi laver æsker, så skal vi huske, at låget skal altid udenom. Det vil sige, at der skal være lidt mere vide på basis firkanten, vi har ind i bunden. Nu havde vi jo et regnestykke, der sagde, at selve kartonet var 10, og så tog vi 2,5 fra hver side, så vi har taget 5 fra. Så boksen, den er 5 gange 5. Og det kan jeg lige tjekke og sige, ja, det er rigtigt, den er 5 tommer gange 5 tommer. Så vil jeg gerne have, at jeg på hver side skal have en tomme og en kvart. Det bliver så lidt bøvlet. Men der lægger man jo så en tomme og en kvart til i begge sider. Og når man har lavet det regnestykke, jeg har godt prøvet at skrive det ned. Jeg skal lige se, om jeg ikke har et stykke. Jo, det har jeg her. Hvis man nu lavede en anden æske, det er kun lige derfor, jeg laver den her lille afstikker. Selve æskens bund, ikke? Den var 5 gange 5. Så skal vi have lågets side. Det har jeg målt til 1 1/4. Og det er jo så faktisk også plus 1. Hov, skal jeg lige skrive 1/4. Plus 1 1/4. Fordi man måler jo i en retning, ikke? Så vi kan egentlig gøre sådan her og sige 5 plus 1 1/4 plus 1 1/4. Og så skal man altid huske det her. Det her, det er vigtigt. Det her, det er det vigtigste. 1/16 skal man lægge til.
Fordi hvis jeg bare laver det inderste stykke 5x5, så kommer vi ud i det, når vi skal have låget på. Så er det, at vi skal mase den lidt for at få låget på, og den kommer til at være sådan lidt grim at se på. Så hvis siderne skal være ude, og det er pænt, så skal man have denne her størrelse plus lidt mere, og det er her, den der 1/16 del kommer i. Og når jeg regner det ud på den led og på den led, så vil det sige, at hvis jeg regner de her tal sammen plus en 1/16 del, så vil jeg få et tal, der hedder, og det er det, vi nu skal skære en del, 7/9 1/16 del. Og den er lidt tricky, når man skal skære. Men det kan man, eller når man skal skære, men det kan man altså godt. Og derfor så er jeg tvunget til igen at have et stort arke. Eller arke, røvl, det er jeg ikke. Jeg kunne godt have taget en A4 faktisk. Den kan godt være på en A4. Men det første man gør, det er at man sætter den her på. Og så tæller man jo selvfølgelig ud til 7. Og mit værktøj, det ved jeg, skal jeg lige lidt længere ind i billedet. Nu ved jeg, at mit værktøj, det har 1/16 del. Så alle mine streger er en 1/16 del, så derfor så kan jeg jo tælle derudad. Hvis man kun har 1/8 del, så det skal man lige tælle, så vil man selvfølgelig tælle 8 1/16 del, og så rykke den en lille smule. Men jeg har målet, så derfor kan jeg godt tælle 7 og 7 1/16 del. 9 1/16 del. Er det ikke det? Jo. 2, 4, 6, 8, 9. 9. Der. Det vil sige, at man, hvis man har 16 dele, så er man på den streg, der hedder 7, en halv og en mere. Hvis man kun har 8. del, så er man på 7, en halv og midt imellem de to streger, man har synlige. Det håber jeg giver mening for jer, der synes, det kan være lidt svært. Så jeg har nu et mål, der hedder 7/9 1/16 del. Og det gør jeg igen. 7/9 1/16 del. Så skal jeg have mit falsebræt igen. Og det er her, hvor at det, jeg sagde før, så kommer i spil. Det er det her med, hvis man gør det ude fra den samme side, så er vi sikre på, at feltet i midten kommer til at passe. Som det skal. Så det jeg gør nu, det er, at hele vejen rundt laver jeg en falsning ved 1/4 del. Eller 1/1 kvart. Så jeg falser ved 1/1 kvart hele vejen rundt. Sådan. Så kan jeg lige rykke den her igen. Så skal vi have trimmet den her, og princippet er nøjagtigt det samme, som vi gjorde på selve bunden her. Jeg tager lige frem igen. Det vil sige, false, vende om. Vi kan trimme hjørnerne på samme måde, som vi gjorde før. Eller det her med, hvor man siger, det lange stykke og 2 limeklapper, vender den modsatte om og siger, det lange stykke plus 2 limeklapper, eller flapper, eller hvad det hedder. Men jeg gør det ligesom jeg gjorde på æsken. Vi skal nogle gange gøre noget andet, så derfor så går jeg fra midten ud til min falselinje og klipper op. Og klipper skråt. Det næste gør jeg også herover, når jeg har vendt den. Jeg til falselinjen, klipper skråt. Hvis der er nu nogen, der er hurtig, så lad være med at begynde at lime noget sammen her. Fordi det her, det er jo et låg med hul i. Så vender vi igen. Så klipper vi op. Og skråt. Og vender igen. Og klipper op. Og skråt. Så har vi nu lavet det, der egentlig er æsken. Men jeg vil jo gerne have lavet et hul i min æske. Og der skal jeg jo så finde ud af, hvor stort skal det hul være. Jeg har målt mig frem til, at det her hul, denne her, bare sådan til information, det jeg er interesseret i, det er hullet. Så den der priklinje, den her har, det er helt lige meget. Jeg er interesseret i, hvor langt ud går den, og jeg kan se, den skær på
på min yderdel. Så når jeg lægger den her på, så kan jeg se, at jeg får godt og vel en halv tomme hele vejen rundt. Og så tænker jeg, det vil jeg gerne have. Så det her, det er faktisk det hul, jeg skal have lavet i den her æske. Nu er det så sådan, at man vil jo gerne sikre sig, at det kommer til at ligge lige, fordi når vi skal have noget dekorationskarton på, hvis man gerne, ligesom med mig, vil have den hvide kant synlig, så skal man være lidt opmærksom på, hvad det er, man laver her. Men det skal vi nok prøve at se, om vi kan fikse. Men det, man jo kunne gøre, hvis man ikke havde en dej, så kan man tegne det op med blyant, stikke sin saks igennem, klippe mod hjørne og et lige stykke, og så simpelthen klippe hullet ud. Så I ikke lost, fordi I ikke har en dej. Det kunne også være en rund og alt muligt andet. Jeg vælger bare at bruge en firkant, fordi det synes jeg passer bedst til æsken, og jeg kan også bedst styre min mål. I kan også bare tage jeres skæremaskine af en eller anden art, og lægge den ind cirka en halv tomme inden, og så skære jeres hul. Det er jeg bare ikke super god til, så jeg vælger at bruge en dej. Jeg lægger den her på, hvor jeg nu synes, og så må I bære over med mig, hvis jeg ikke gør det lige, for det er nogle gange lidt svært at se hos jer. Jeg gør det på den side, hvor jeg har mine false linjer ned, fordi jeg jo skal have bukket det den modsatte vej. Og jeg vil gerne have den pæneste skæring fra toppen. Og nu er der så nogen, der siger, sus for pokker, du kan jo ikke få det ind i din skæremaskine. Nej, det er helt ret i, det kan jeg ikke. Og det jeg gør nu, det skal man selvfølgelig overveje med sig selv, om man vil gøre det. Fordi, og det skal jeg nok vise, nu skal jeg lige huske, at de her skal vende den rigtige vej. Fordi jeg bliver nødt til at bukke på det her. Fordi bukker jeg flapperne ind, så skærer jeg også ned i mine flapper. Og det ønsker jeg jo faktisk ikke. Så her bliver jeg nødt til at gøre noget modsat af det, jeg egentlig skal. Så jeg vender lige den her om. Og så bukker jeg lige først de her den rigtige vej. I den ene side og i den anden side. Jeg gør det ikke på de andre. Kun lige på dem her. Så vender jeg den om igen. Og så tager jeg langsiderne på dem begge to. Og så bukker jeg modsat. Jeg lægger dem simpelthen op på dejen. Det her, det kan man gøre, hvis man skal dekorere sin deje udvendigt. Man kan også gøre en ting mere, det har jeg ikke prøvet, men det kunne vi jo lige prøve nu. Jeg tager et stykke restkarton og lægger oven på min deje, inden jeg bukker dem her ind. Nu gør jeg det i min big shot ude ved siden af, men jeg tager lige frem og laver min sandwich. Så jeg tager simpelthen hele det her. Nu skærer jeg opad, så jeg bliver lige nødt til at vende den om. Hele det her sæt putter jeg i min sandwich. Og så går jeg lige over min big shot, og så skærer jeg det, og så pakker jeg det ud sammen med jer. Så kan vi ligesom se, hvad det er, der er sket i forhold til det her. Og se, nu fik jeg lige lagt den lige på. Jeg skal lige dreje den en lille smule, så den nemmere at skære. For jeg har jo ekstra karton inde i maskinen her. Sådan, så kunne jeg komme forbi det hårde punkt. Sådan. Så kommer jeg ud her. Og nu kan I jo godt se, at jeg har skåret mit hul. Og min, den fnukker med alt muligt skidt her. Så vender vi den om og åbner pakken. Og det I så vil kunne se, det hjalp ikke, at jeg puttede noget i. Det tænkte jeg godt, men jeg havde fået det alligevel. Hvis I kigger på det her karton, så kan I se, der er aftryk af bagsiden af min dej. Det tænker jeg godt, at I kan se. Jeg skal lige se, om jeg kan. Jo, det kan I godt. Og det der er altså også på de her sider, der er et aftryk af min dej. Men det betyder ikke noget for mig, fordi jeg putter noget mønsterkarton på bagefter. Det man kan gøre for at udjævne det lidt, hvis man tænker, ah sus, det er, at man tager sin bonefolder og lige kører en gang her på delen, vi har herude, og prøver at se, om vi kan sådan formindske det pres, vi har. Og man kan også gøre det fra den anden side. Bruger I mønsterkarton, så skal I nok lige afprøve, hvor synligt det bliver.
Og jeg tror ikke, det er en fordel at lægge et ekstra stykke karton på, men nu prøvede jeg bare. Den her over, den er lidt synlig, men det gør jo ikke noget, jeg putter mønsterkarton på. Så nu kan jeg tage den her ud, og jeg var jo kun interesseret i hullet. Så den pæne kant, den er inde på den her. Og den kan jeg jo bruge i et andet projekt, så det er jo ikke spildt. Så den gemmer jeg bare til et andet formål. Nu så lavet mit låg. Og jeg skal ikke lave det helt færdigt, men jeg folder lige alle mine dele her. Det er nemlig nemmest at arbejde videre med det her, når jeg ikke har når jeg ikke har samlet det her helt, fordi vi skal jo have noget dekoration på den her. Men vi folder lige alle delene op her, så vi har dem den rigtige vej. Sådan. Så det her, det bliver jo så til æsken, når vi får limet den sammen. Jeg skal jo have nogle dekorationselementer på, som kommer til at sidde herude, så de kommer til at dække for det der mærke, jeg har. Det gode er, at fordi hullet er mindre, så er det faktisk kun den her del, jeg har berørt. Hvis jeg nu havde en dej, der gik helt ud til kanten, det ville jeg aldrig vælge, for så ville hullet jo også være helt ud til kanten. Men så ville jeg få en mærkning. Det her kan jeg skjule. Det er det, jeg synes, der er det gode ved den her mulighed. Og det her, det er så en big shot i A5. Har jeg en i A4, så kunne jeg jo bare have kørt den igennem. Det har jeg. Men det tænker jeg, det er der ikke så mange, der har. Så derfor valgte jeg at bruge den her alternative løsning. Nu skal jeg jo så have, mønsterdele på det her. Denne her dekorerer jeg ikke. Det kan man godt vælge, at man vil. Man skal så bare være opmærksom på, at vi putter yderligere et lag karton uden på den her. Og hvis man ikke måske vil få den lidt ekstra stram, den her den er faktisk fin stram, så vil jeg ikke anbefale, at man putter noget på den her. Så det skal I selvfølgelig tænke på. Den er den deje, som jeg... Ja, den første her, den har et hul ydermål, altså fra hvor den skærer yderst til yderst, det er cirka 4 tommer. Det bestemmer I jo selv, hvor meget I vil have. Så det mål er ikke så vigtigt. Det vigtige er at finde to ting, som passer sammen. Når jeg skærer med denne her, så får jeg nemlig... Nej, det passer ikke. Ellers er jeg målt forkert. Jeg måler lige for at være helt sikker. Jeg tror faktisk, denne her er mere. Den her har et mål på 4. Og så skal jeg lige tænke mig om, for jeg tror faktisk, at jeg har valgt den forkerte til det her. Det har jeg. Fordi jeg har tænkt på, at hullet skal indeni. Så det andet mål, jeg har skrevet på min seddel, det hernede, det er altså forkert. Det skal være større. Men det må jeg lige se, om jeg kan fikse. Men denne her, den er 4x4. Nu skal jeg så... det var det, jeg var ved at gøre. Jeg samler lige den her, uden at lime den. Og det er simpelthen for lige at lave det der kontroltjek, som jeg var ret overbevist om er rigtigt. Men jeg lægger den lige udenpå her. Og så tjekker jeg lige, at når jeg holder den ind her, så ser den fint nok ud. Og låget bliver på. Jeg trykker ikke, jeg holder kun her. Jeg holder meget forsigtigt herude i hjørnerne. Og låget bliver på. Ergo, så har jeg lavet den igen. Camilla, du lader ikke rave i den. Det er jo derfor, jeg gør det, fordi jeg gerne vil hjælpe jer til det, I synes, der er svært, som jeg måske ikke synes er lige så svært. Jeg tager nu noget mønsterkarton. Og så skal jeg have skåret de dele, som jeg selvfølgelig skal bruge. Og jeg ved, at mit låg, det var en fjerdedel stor. Derfor så vil jeg gå ned og skære nogle strimler af en ottende del. Så det gør jeg lige, og jeg bliver lige uden for min skæremaskine her, og håber, den vil skære lige, fordi det er de mål, der er lidt svært på en cutterpiller. Det er, når målene kommer ned omkring en, så har den ikke mulighederne. Men jeg skærer lige to strimler, og de her, det er lidt mørkere ude i kanten, så derfor så vender jeg lige mit karton, jeg sidder og arbejder med her, og skærer igen, så jeg får lidt det samme sådan udtryk. Og jeg skal lige finde målet igen. Det er der. Sådan.
Så skal jeg jo have dem rundt hernede, og dem skal jeg have fire af. Da vi nu lavede denne her 5 1/16-del, det er faktisk hullet, så skal jeg have lidt mindre end 5. Så jeg skal faktisk have 4 15/16-del i mine længder. Så dem laver jeg lige 2 af med mål for en sikkerheds skyld. Så I får det mål, I gerne vil have. Nu skal I se her, hvordan mit mål det ser ud. Sådan her. Og det kunne faktisk godt være en lille smule mindre. Jeg skærer lige lidt mere af bare for det. Så jeg er faktisk oppe i, at jeg har taget lidt mere end en 8. del af. Skal vi se her. Det var bedre. Jeg skærer lige, så jeg har 4 stykker til at sætte udenpå. Og hvis jeg lige gik glip af noget skriv, så kigger jeg på det lige om 2 sekunder. For ellers så kommer jeg til at skære skævt her. Sådan. Det er godt, Camilla. Yes, vi har fået Camilla over på inchvognen. Det er perfekt. Jeg har lavet noget godt. Så skal vi lave til toppen. Og toppen, den er igen 5 gange en 16. del. Så den længde, vi lavede her, skal vi nu have 2 stykker, eller skal vi have lavet på 2 kanter. Skal jeg passe på, at jeg ikke brøvler for meget. Så jeg skærer simpelthen det mål, jeg havde før. 2 gange på det samme stykke karton. Så jeg får en firkant. Og når jeg lægger den på, så har den den der fine kant rundt om, som jeg gerne vil have. Så begynder vi at komme til det, der kan blive lidt tricky. Og nu skal jeg så lige se, om den næste deje her, den så kan leve op til det, jeg ønsker. Det her, det er Simple and Basic, og det er dem, der skærer rammer, kvadratiske rammer. Så det, jeg bliver nødt til at gøre, det er, at jeg bliver faktisk nødt til at lægge den her indeni. Og nu ved jeg godt, at den ikke ligger helt, hvor den skal, men nu lægger vi den lige indeni her. Og så skal jeg lige tage denne her og finde ud af, at hvis den skærer noget til mig, så vil den skære på den yderste del, så jeg vil komme helt herud. Og det ved jeg ikke helt, om jeg er indstillet på, eller også så får jeg bare skåret. Det kan jeg også lige prøve at kigge. Se, den passer ikke helt, hvis jeg bare vil have skåret en ramme. Så den her kan jeg faktisk ikke bruge til det her formål. Og det irriterer mig lidt, fordi det var jo lige det, jeg havde fundet frem. Men jeg må så lige finde noget andet. Jeg har nemlig en mere her. Det er sådan en Marianne-ting, som når den skærer, så skærer den ind i midten, så man får en ramme, og man får faktisk også et hul. Så den kunne jeg jo i princippet have brugt. Men den skærer i midten, og den passer så heller ikke. Gud ved, om jeg bare har lavet det hele på fornemmelsen, det her, det tror jeg, jeg har. Så det bliver jeg nok nødt til, at denne her skal sidde her. Og det jeg altid gør, det er, at jeg sætter den lige på sådan her. Og så siger den lige, at jeg blev afbrudt lidt igen. Jeg håber, at det går. Og så vil jeg simpelthen bare lige tage en blymand her, fordi jeg skal jo ikke bruge helt herud til kanten. Og det er ikke noget fancy, det er bare noget her. Og det får ligesom at have en idé om, hvor går, når jeg tager den af her, så kan vi nu se, hvor går det cirka til. Og så skal jeg have det her passet, som jeg ved, det kan jeg gå over og gøre i min skæremaskine, og skære en fin krans, eller jeg kan gøre det med den her. Og det gør jeg. Så jeg prikker simpelthen bare hul. Og så går min opgave nu ud på, at det her var det inderste hul, og jeg vil have et lidt mindre hul. Jeg tror måske, det hul, jeg har valgt den her gang, er lidt større end sidst, da jeg lavede den, men det er så lige meget. Så det, jeg gør nu, det er, at jeg klipper ud, og så beslutter jeg, hvor meget afstand jeg vil have. Og så klipper jeg det simpelthen bare med håndkraft eller i en skærmaskine. Og det er ikke sikkert, det bliver super duper, men det bliver godt nok til mig.
Så når jeg så har lavet den, så skal jeg jo selvfølgelig også tjekke, at den er, som jeg gerne vil have den. Jeg kunne også have målt ude i siden og alt muligt andet. Men jeg kan nogle gange godt lide, at man vælger de her lidt nemme, hurtige løsninger. Så. Lidt længere der. Og I gør det selvfølgelig bare på den måde, I synes, der er bedst. Hvis I ikke synes, I er god til en håndsaks her, så vælg at gøre det i skæremaskinen. Jeg retter lige et lille hjørne her. Og nu har jeg så skåret en ramme, som gerne skulle være, som jeg gerne vil have den. Det kan godt være, at jeg lige skal vende den et par gange for at finde ud af helt præcis, hvor passer den. Her laver jeg lidt bueværk. Det skal jeg lige rette op. Det kunne godt være den der vej. Vi retter lige lidt på det her over. Det blev lige lidt for buet til mig. Så må jeg lige tage en tur mere her. Sådan. Og lige så snart jeg begynder at pynte den, så tænker jeg lidt, at der ikke er ret mange, der lægger mærke til, at det svinger lidt i bakkedal her. Men igen, det er jo en personlig reference. Det her det er jo bare for at gøre det nemmest for mig selv. Det er svært at skære i skæremaskinen fra min vinkel, så jeg kan se det godt. Og I også kan se det samtidig med, at jeg kan se det. Så derfor så tager vi lige de her snydeløsninger. Og vi prøver lige for en sikkerheds skyld at dreje rundt og se, om der er et sted, hvor vi synes, den sidder bedre. Det er den egentlig lidt okay. Det her hjørne hernede, det driller lidt nede ved mine finger. Det er den næsten bedre. Så simpelthen på den måde får jeg den til at passe, så kan jeg lige se, at kartonet flækker en lille smule her, fordi det ikke er den bedste saks til at klippe spidser med. Men det går. Nu skal jeg jo så også sværte. Hvis jeg gerne vil sværte på de her dele, så er det nu, jeg skal huske at gøre det, inden jeg får sat det på. Jeps, jeg tror, det er sådan, vi gør. Og jeg tænkte, det kunne jeg jo godt. Jeg kunne jo godt sværte det, og jeg tror, jeg tager den der barndår. Og når jeg siger, at jeg tror, så hvis jeg ikke ved det, så laver jeg altså altid lige en lille farveprøve. Det vil sige, at jeg tager min farve, tager et stykke af det karton, jeg selvfølgelig har i overskud, og så sætter jeg farven på. Og hvis jeg kigger nu, så tænker jeg, det er måske lidt for meget rødt til mig. Men venter jeg et øjeblik, så er den begyndt at fade ind, og så passer den måske meget bedre i forhold til det, jeg vil. Det var, hvis jeg valgte en rød. Jeg tænkte, jeg kunne også gå over lidt i noget sådan lidt mørkere. Så det tror jeg egentlig lige, jeg vil prøve. Og så gør vi lige sådan her igen. Og så vil jeg lige se, hvad har jeg. Vi tager en Hickory Smoke. Og så prøver vi lige at gøre det samme på den. Så kan vi nogle gange bedre vurdere, om vi synes, det ene er bedre end det andet. Så jeg tager lige en rest mere, hvis jeg har sådan en. Ellers så bruger vi bare den her, og så giver vi den lige her på den modsatte side. Vi kan lige give den lidt mere her. Når jeg så kigger på de her to ting, så kan jeg faktisk bedre lide at gøre det med den mørke, altså Hickory Smoke. Så jeg pakker lige den røde sammen. Der er ingen grund til, at vi har noget fremme, som vi ikke skal bruge, fordi så griser vi bare. Eller jeg griser bare. Så nu laver jeg lige en Hickory Smoke-tur på de her dele, vi skal have sat på. Og giver det lige lidt karakter. Og vi skal også huske, nu har vi jo lavet et hul i æsken, så skal vi jo have det her acetat på, så det skal vi også have skåret. Og nu ved jeg godt, at jeg viste noget acetat fra en blok. Lige om lidt, så går jeg over, og så tager jeg min lomme, hvor jeg har acetat i, som er genbrugsacetat. Og det er faktisk også lamineringslommer.
som er blevet lamineret uden noget i. Det kan man også bruge. Det bliver altså væsentligt kraftigere. Og her der tjuskede jeg lidt, men det går sådan. Og så en tur udvendig her. Og så ellers, når min eftermiddag her er slut, så skal jeg lave de sidste forberedelser til, at mine piger og min eks-bonusdatter og min søster kommer. Og nogle, det må så blive nogle bonusbørnebørn, som kommer i morgen. Og så står dagen ellers på bag hos Sus og måske lidt julelej. Jeg laver en æske til Dandajs trummer, 4 styk. Det er det, jeg laver i dag, og velkommen til. Det var faktisk meget godt valg med den her Hickory Smoke, synes jeg. Den røde, det var sådan en, hvor man tænker, det er oplagt, at jeg skal bruge den. Men det her, det tager ligesom den mørke del i det her mønsterkarton, som er fra en eller anden billig blok, Bilka Føtex. Type fra i år eller sidste år, vil jeg tro. Jeg ved det ikke med sikkerhed. Jeg har ikke helt styr på de der papirer, om det er nyt eller gammelt, fordi det er ikke noget, jeg går så meget op i. Ser jeg noget, så køber jeg det, hvis jeg bliver fristet. Og så er det egentlig lige meget for mig, om det er fra i år eller sidste år. Det er ligesom, tiltaler det mig eller ej, og når I så ser min live, så må I leve med, at jeg bruger noget gammel brase ind imellem. Men man skal jo bruge det, man har, og det, man selv kan lide. Nu skal vi så have sat dem her på ud siden. Det kan vi lige så godt gøre med det samme. Ja, det kunne vi. Men jeg tror også, vi skal have noget andet. Bare for det. Det er jul. Og Sus, hun skal lige se, om hun kan finde noget her. Jeg får en ny kommode i morgen. Min søster kommer med en af de der Alex IKEA-kommoder, som var blevet overskud hjemme hos dem. Og så siger hun, kan du bruge? Og så siger søster selvfølgelig, ja tak. Fordi jeg har jo noget med, at når ting er gratis, så er jeg glad. Nu skal jeg bare lige finde noget, og det kan jeg ikke lige finde, men så må jeg finde noget andet. Og jeg taler lidt i... jeg kigger lige ned på mit gulv her. Hvor har jeg gjort alt det? Det blev væk. Jeg hopper lige ned i en skuffe. Det jeg egentlig gerne ville, det var, at jeg ville finde noget snor. Noget guldsnor. Fordi jeg tænkte, man kunne godt lægge sådan noget på denne her. Det tror jeg faktisk også, jeg vil. Så jeg tror, vi går lidt all in her. Fjerner lige den her, så jeg ikke griser den mere end hånden. Og hallo, hvis der er nogen, der kommer ind igen. Så er der hul igennem, så ser vi, om den bliver ved. Nu skal vi lige vente lidt, at folk kommer på. Ser og hører mig. Åh, men det er godt. Jeg kan også se og høre mig selv. Den hakker stadigvæk, men ikke ligesom før. Og jeg ævlede jo bare videre, imens jeg lod den køre, og sagde sikkert ikke nogen kloge ord, fordi jeg sad bare og viklede guldtråd om denne her. Og så tænker jeg, at jeg lige vil gøre det samme på dem her, bare på den lange led. Så det er det næste, vi gør. Så ingen panik for jer, der tænkte, hun forsvandt, og hvor blev hun af. Så lukkede jeg ned, selvom at det er noget øv, fordi nu bliver det mere bøvlet for mig, når jeg skal have det på YouTube. Men det jeg simpelthen gør, det er, at jeg bare lige vikler noget tråd om de her dele. Jeg skal lige have et stykke dobbeltklæbende tape. Og så ser vi, hvor længe den holder, før det går galt igen. Så umiddelbart så tænker jeg, at vi får kun lavet den store æske, og så må jeg lave en live igen med den anden æske. Og søndag aften er nok ikke et godt tidspunkt, tænker jeg, i forhold til alle dem, der laver adventskalender. 1, 2, 3. 3 snore. Og en klippe.
den slap lige, så den skal vi lige have ind på plads. Vi sætter lige et ekstra stykke tape. Håber på, I kan se med. Jeg sidder bare og vikler snore om de her dele. Hvis jeg ellers kan holde på det. Laver lige sådan en låsning her ved et ekstra stykke tape. Det har jeg også gjort her, kan jeg se. Og se, de her, de er ikke samlet pænt. Kan jeg finde en hive i? Det kan jeg godt. Den er der. Og så blev jeg lige afbrudt. Kan jeg se. Jeg sidder lige og leger og manipulerer lidt med de her snore. Og så ser vi, hvor længe vi får lov til at være på igen. Jeg tager lige den næste her. Og får noget tråd på. En. To. Tre. Og inden det løber for meget, så sætter jeg lige en ekstra på for at holde. Og så kan jeg også lige hive lidt i dem. Sådan, så mangler vi lige den sidste. Og som I kan se, så er der jo ikke synderligt system i det, jeg gør her, andet end jeg gør det 3 gange. Og det var bare fordi, jeg synes, det lige skulle have noget. Jeg kunne selvfølgelig putte glimmer og alt muligt andet på os. Men det var bare for at gøre noget andet her. Sådan. Og lige en holde ting. Sådan. Og klippe af. Jeg ser, der er nogen, der ikke helt har der er nogen, der har valgt at sige, at det gider vi ikke, sus. Det jeg nu vil gøre, det er, at jeg så vil sætte de her, jeg nu har lavet, dem vil jeg lime på min yderside. Jeg har brugt det der acetate til låget. Jeg er sort igen hos mig selv her, og en gang til, det går altså virkelig. Sådan, og vi tager lige en mere her. Og som sagt, der er ikke noget system i de her snore. I det, jeg sætter dem på her, så lander de der, hvor de lander. Måske med en lille manipulation, hvis jeg synes, der er noget, der skal flyttes, som for eksempel den her. Så prøver jeg lige at hive lidt i en af dem. Se om jeg kan det. Sådan. Den går op og ned og alt muligt andet her hos mig. Det kan godt være, at det ikke er dagen i dag, man skal være live heller. Der er måske mere gevinst på hverdagene i næste uge. Jeg tror ikke søndag aften måske er super duper, tænker jeg. Den sidste her. Og så skal jeg lige se, om jeg kan rette lidt på den der faktisk. Fordi de her tråde, som de andre har, de overlapper ikke på forsiden. Oh, så stak den ene tråd af. Det må du ikke, det må du ikke, det må du ikke. Du skal blive her. Sådan. Jeg skal lige have den her kørt på plads. Og jeg skal lige se, om jeg kan rette den sidste tråd her, fordi de andre løber sådan 3 ved siden af hinanden, og den her har jeg en, der løber hele vejen på tværs. Så hvis jeg kan mere lidt med det, hvis det ikke er tørret for meget, så gør vi lige det. Og ellers så får den bare lov til at se sådan ud. Så den løber hele vejen der, hvis jeg kan få flyttet de her 2 modsat.
Godt. Så får jeg lidt det samme. Jeg skal også lige rette den her lidt. Sådan. Se, så ser det sådan her ud med de der glimmertråde sat på her. Ikke helt på samme måde, men sådan derhen af. Den der kan vi godt lige løfte lidt op af. Og så kan jeg jo putte noget dekoration på for at holde den. Så skal vi lige have rammen på. Og det er ikke en succesrig Facebook-dag, kan jeg godt se. Men jeg prøver at lege videre, og så prøver jeg at se, om jeg kan få en samlevideo ud af det til YouTube. Lige nu ser det ud, som om det går meget godt. Det er hver gang, jeg kigger op, så går det godt. Sætter vi denne her på. Sådan. Så skal jeg skære et stykke acetat, og der sagde jeg jo, at jeg gik over og tog noget af mit genbrug, så det gør jeg. Det er alt muligt fra æsker og laminerede lommer. Det her det er fra en æske, kan jeg mærke. Noget af det er lidt kraftigere end andet. Mine laminerede lommer, det er dem, der bliver mest kraftige. Skal jeg se, om man kan finde en. Det er der en af her. Det er selv lamineret. Og det kan jeg sagtens bruge, så det tænker jeg, jeg gør. Jeg skal have skåret den her ned. Vi ved, firkanten den er 5x5 tommer. Så den her skal være en lille bit smule mindre, men den her har rundet hjørner, så jeg skal lige trimme den ren først, så jeg ikke har rundet hjørner. Så lidt mindre end 5. Sådan. Og lidt mindre end 5. For den skal jo kunne komme ind i æsken. Så nu har jeg lavet min lamineringsdel, og den skal jeg jo så bare have sat her ind i. Den her, den buer lidt. Så derfor vælger jeg den faktisk sådan, så det der buer nedad, eller den buer sådan her nu, så lægger jeg den på den her vej og ikke den anden, for så vil den trække mit låg. Så lige nu lægger jeg den ned her med buen opad, så når jeg får den limet helt på plads, så bliver den, hvor den skal være. Og her bruger jeg altså også bogbinderlim. Skal jeg lige have limen til at løbe igen. Den er lige stoppet lidt til. Det er også bare fordi, den er ved at være tom. Det kan jeg tror lige, jeg tager den anden her. Og se, om der er hul igennem min anden. Det er der. Jeg skal bare sikre mig, at acetaten sidder godt fast herude ved mit mønster. Sådan. Og så sætter jeg simpelthen den på. Og da jeg har lavet den lidt mindre end min æske, så har jeg ingen problemer i det. Hvis man så vil have det glattet lidt ud, for at sikre en bedre hæftning, glædelig jul til dig, Connie. Så tager jeg fra midten og kører ud, fordi hvis jeg får rykket limen, så får jeg ikke limen ud på forsiden. Så igen fra kanten her og ud, for lige at trække min lim. Og så for en sikker skyld tørrer jeg den lige af, hvis jeg får trukket noget lim ud til kanten. Så skal det her nok hænge sammen. Det kan godt være, at den vil have det bedst af at ligge her under tryk. Men det kan den få lov til om lidt. Det næste, vi faktisk skal lave i forhold til denne her, det er, at vi skal have lavet vores bund. Og da jeg ved, at jeg skærer hul i min indsats til bunden, så vil jeg gerne have et stykke ned og sidde her. Og der skal jeg jo bruge det karton, jeg havde gang i før. Nu skal jeg bare lige finde min rest. Her. Jeg løber. Så skal jeg have et stykke i. Det skal være en lille smule mindre end 5x5. For så får jeg noget mønster ned i min bund. Og jeg tjekker lige, det passer. Giver det noget lim i kanten? Det behøver jo ikke så forfærdeligt meget. Og ned med den. Og man kan jo så trække med den, hvis den ikke lander sådan, som man gerne vil have ned i bunden.
Og man kan tage en eller anden bone folder og lige få den til at hæfte godt her rundt i kanten, hvor man har puttet lim. Det næste er, at vi skal lave vores indsats. Og der er nede i der fire papir. Vi venter med at lime låget, fordi så kan den ligge og tørre lidt. Når vi skal lave selve indsatsen, så er vi igen ude i de der lidt irriterende mål. Vi skal faktisk ud i et mål, som er 5 gange 5 plus minus en 16-del plus en højde. Jeg satser meget. Nej, jeg kan jo selvfølgelig gøre sådan her, så jeg er sikker på, at jeg har målet. Det gør jeg lige. Jeg måler lige den her for en sikker skyld. Så jeg ikke siger noget forkert. Ja, det passer. Godt. Jeg skulle bare lige sikre mig, at min lille lap fra sidste år, jeg kan jo ikke huske, hvad jeg har skrevet for et år siden jo. Det er, som der står her. 6 sommer. Nu gør jeg det her uden for billedet. 4. 6, 7. Før, der var vi, da vi havde noget med 16. dele, da vi havde 9, der var vi på, ydersiden efter en halv. Nu er vi på indersiden efter en halv. Bare hvis I ligesom skal have en rette snor her, noget væk. Den er 6, 7, 16. dele, gange med 6, 7, 16. dele. Den skal så falses hele vejen rundt ved 3 fjerdedele. 1, 2, 3 fjerdedele. Husk, at det er mellem 0 og 1, og så tæller I det der fjerdedel og tæller 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3, hele vejen rundt. Og så skulle det her gerne være det rigtige mål. Ellers har jeg i hvert fald valgt en anden højde end... Ej, den kan lige være der. Det skulle være rigtigt nok. Det jeg så skal nu, det er ligesom før, så skal jeg ind og have skåret nogle huller, men jeg skal også lige have den trippet. Så jeg vender om. Fjerner lige den lim her. Vender den om, og så skal jeg have trimmet den ved, at jeg ikke vil have de her hjørner. Så jeg klipper bare lidt skråt på begge sider. Jeg kunne også klippe lige, men skråt er også okay. En lille smule skråt hele vejen rundt. Så har vi faktisk lavet den her indsats. Det næste, man så skal, det er, at man skal beslutte, hvor store huller man vil have. Og man kan jo altid prøve på et almindeligt stykke papir, eller et almindeligt stykke karton, hvis man er lidt i tvivl. Jeg har regnet mig frem til, at i forhold til en tromme, så har jeg jo selvfølgelig målt den. Og en tromme af den her størrelse, den er 1. Hvis jeg skal runde op, så er den 1¾. Og så har den en højde, den her tromme, på 1. Skal jeg lige ramme lyset, så jeg kan se her. 1/6. Og det er det, der har gjort, at jeg har fundet ud af, hvor høj holderen skal være. Og så har jeg ligesom sagt til mig selv, at min tromme skal kunne hvile i sådan et hak her. Og det kan man jo lave sådan en lille trick med at sige, kan trommen komme ned i det her hak? Jeg kunne også have gjort det på bagsiden. Kan den ligge her? Det kan den godt. Så har jeg fundet det rigtige mål. Det her mål, det er så det, jeg havde skrevet ned på min seddel, der hed 1¾ på den korte led og 1/7 på den lange cirka. Men det skal I jo ligesom finde ud af, hvordan det skal være. Så skal man så finde ud af, hvor det skal placeres henne. Jeg placerer det en halv tomme inden fra min falselinje her. Så en halv tomme inden sætter jeg lige nogle mærker. Jeg sætter et her. Så sætter jeg et hernede. Så vender jeg den om, og så sætter jeg et her. En halv.
og igen en halv. Så jeg laver simpelthen to prikker et stykke inden på hver side. Det kan godt være, at mine prikker er placeret forkert. Det finder vi ud af. Og igen en halv. Og en halv. Og en halv. Så nu har jeg bare sat nogle små prikker. Den der hører til herovre, de skulle bare have været lidt mere i midten, men det er lige meget. Jeg har simpelthen lavet to prikker ud fra hver side. En halv tomme herfra og op. Det jeg så skal nu, det er, at jeg beslutter, hvordan den første skal være. Og den tænker jeg, at den skal være denne her vej. Så sætter jeg simpelthen den, så jeg har mine prikker. Og så skubber jeg den en lille smule ud, så mine prikker forsvinder. Og så sætter jeg denne her på, og så skal den selvfølgelig igennem en skæremaskine 4 gange. Oh. Sådan. Og skulle det blive en lille smule skævt, så pyt med det. Kan det ikke være på jeres skæreplade, så buk, nu vi arbejder herover, så buk denne her side ind. Så får I plads. I skal bare huske at bukke den ud igen. Så simpelthen det her ned i skæremaskinen. Vinkle det lidt, hvis I kan. Og så skærer vi det igennem. Sådan. Så tager jeg den her af. Og det næste, jeg gør, det er at gøre det samme herover, hvor jeg har to prikker. Jeg finder mine prikker, og så kører jeg en lille smule ud af. Så kan jeg jo lige sammenligne lidt med, om den er nogenlunde på linje med her, men det er altså ikke noget, man ser, når først trummerne er ned i. Så lad være med at gå panik. Så tager jeg den her side nu og bukker ind. Og retter lige den anden ud, så jeg er sikker på, at jeg ikke ender med at komme til at skære i noget, jeg ikke skulle. Og så putter jeg det igen i min sandwich. Vinkler det lidt og skærer. Og jeg gør jo det den her vej, fordi jeg skærer opad. Så ikke noget panik, I laver jeres sandwich nøjagtigt som I ville, hvis det var jeres eget maskine. Og det bliver vi jo så ved med, indtil vi er kommet hele vejen rundt. Men hele tiden er opmærksom på, hvilken side skal jeg skære i. Det skærer herover, så kan jeg bukke denne her. Og vi skal nok bonefolde dem bagefter. Nu tager vi dem bare lidt let. Placerer igen, finder mine mærker og kører en lille smule ud. Og igen lige justerer lidt ind i forhold til stregen, jeg har i den anden side, hvis jeg synes, at jeg er lidt på afvej. Har vi nogle blyantstreger, prikker, noget bagefter, så visker vi det bare ud. Og nu tager jeg det bare og putter det over i min maskine herover. Jeg behøver ikke at vise sandwichen hele tiden, tænker jeg. Det var nummer 3. Så mangler vi en nummer 4. Igen gør det samme, bukker op, og denne her bukker jeg ind, og så får jeg sat den sidste. Og se, nu har jeg lavet prikken lidt langt ude, men nu kan jeg jo sammenligne med det her hjørne og det her hjørne, og så på den måde trække den derhen, hvor jeg tror, den skal være. Og så visker vi blyantstreger ud bagefter, hvis vi er helt på herrens mark. Igennem maskinen med det. Sådan. Så har jeg nu fået lavet de 4 huller, jeg gerne vil have. Og jeg tjekker lige med min blyantstreger. Den var der. Så den visker vi lige væk her, så meget vi nu kan. Det her kunne selvfølgelig også have været et mønsterkarton. Jeg har bare valgt at sige, at det skal være sådan en neutral en. Og så bonefolder jeg lige de her
folde sider, eller fødder er de jo faktisk. Og retter dem lidt ud igen. Fordi de skal helst sidde sådan en lille smule i spænd ned i kassen. Og så putter jeg dem simpelthen bare her ned. Sådan. Og så har jeg nu lavet plads til mine trommer her, så de kommer til at ligge og er vinklet. De har godt nok lige lidt ekstra snor på, fordi der er prismærker på, men ellers så skal de simpelthen vinkles hernede i. Så at tage af bagefter, men nu skal jeg simpelthen lime det her låg. Så det gør vi lige. Samme princip som da vi lavede bunden. Lim og tjekke, at den har en pæn samling, og den bliver hævet lidt her, så vi ikke får synlige kanter. Og man kan også lige bonefolde en gang her. Og så må jeg lige reparere det der limklat, jeg fik på mit låg her bagefter. Det er helt elektrisk. Det er det altid, når man bruger sådan noget vellum, synes jeg. Også selvom man putter mormorpulver og alt muligt andet, så går det ikke. Men simpelthen sammen og hive lidt. Og lige få den sat rigtig godt på her. To mere, så er vi ved at være igennem her. Og så er det faktisk kun selve dekorationen på toppen af æsken, som udestår. Og så tænker jeg, at det må være nok, og så må jeg prøve at finde en anden dato til at lave toeren, hvis der er stemning for det. Altså den æske til to trommer. Jeg har ikke nogen, der er større end det. Eller for den sags skyld mindre. Så laver jeg en mælkekarton, hvis jeg kun skal have én tromme. Så er det typisk en mælkekarton, den kommer i. Lige fjerne de der limklatter og hive den her på plads, så jeg får en flot lige kant hernede. Og den skal også lige bonefolde. Så har jeg fået lidt lim heroppe på toppen, og det skal jeg lige se, om jeg kan fingerkrasse af, eller at jeg skal have hjælp af noget. Ej, jeg kan godt fingerkrasse af. Om jeg skal have hjælp af noget, hvad hedder det, rensebind. Men det gik. Og resten her, det er bare noget, der sidder løst på. Sådan. Og nu skulle det her låg så gerne glide fuldkommen ned på vores æske. Sådan der. Og den bliver der også, hvis jeg holder her. Løfter sig måske en lille smule, men ellers så er det, kan man sige, basisæsken, jeg har lavet her. Og så skal jeg jo bare blive enig med mig selv om, hvad er det for en dekoration, jeg vil lave her. Jeg tænker, jeg kunne lige så godt bruge noget af alt det, jeg har fremme her. Og jeg har helt sikkert nogle flere guldtråd på også. Der er også et sølv med guld. Eller vi skal måske helt over i noget rødt her. Eller bare noget neutral grøn, ligesom vi havde på den anden. Hvad har vi? Kom så. Eller det kunne være en helt anden sin æske. Jeg tænker, at jeg måske vil sætte dem her. Så det gør jeg. Nu skal man selvfølgelig være opmærksom på, om man vil have lim ude på vellummen, eller så skal man nøjes med at putte lim på den del, der ikke sidder ude i vellummen. Det ved jeg ikke, om jeg ramt, men det håber jeg. Så tager vi det næste juletræ. Det sætter vi. Jeg tror bare, vi trækker det lidt ud, så jeg har cirka den her halvdel at putte lim på.
Og den sidste, den kan få lim over det hele, fordi den sætter jeg selvfølgelig oven på de andre. Så de klistrer sammen på det hele. Sådan der. Så kunne man have en eller anden tekst, hvis man havde det, men jeg tror ikke, jeg har nogen, der sådan lige passer. Så skal vi over noget lilla eller noget pink her. Det er det, jeg har liggende hernede i kassen. Det tror jeg måske ikke, vi skal. Ingen tekst der ellers. Det tror jeg ikke. Jeg kigger lige videre i min bøtter her. Nej. Ikke lige dem, jeg har gang i her på bordet. Der er ikke nogen. Så kunne vi sige, at i det her tilfælde, der skulle vi måske have en lille dansende nisse med i. Måske, eller så skal jeg lige finde en julestjerne. En julestjerne. Sådan en må jeg have på. Nå ja, men jeg havde da også den der. Hvor har jeg gjort af dem? Jeg havde de der små tekster, jeg sad og rodede med sidst. De ligger måske her. I denne her bøtte. Nej, det er kun rammer. Nå. Ja, sådan er det, når man har fald ned. Når man har gang i flere projekter, så kan det være alle vejene, de er her, tror jeg. Yes, fundet dem. Mine små tekster fra forleden dag. Så tænker jeg, at, skal jeg jo ikke mase det forkerte her, at jeg kunne sætte en julestjerne. Jeg skal have en julestjerne her. Rød, det er jo favoritfarver, så den får selvfølgelig en rød. Hvad siger du, Lasse? Prøv snart hunden ved noget tis, så det passer meget godt, at når jeg har lavet denne her, så er det godt nok. Skal jeg lige finde en. Jeg har også sådan en her. De bedste ønsker for julen. Skulle vi ikke sætte sådan en på? Det tror jeg. Og jeg har slet ikke set, om I har skrevet noget her. Dejlig størrelse æsker til mange gaver, undtagen trommer. Men det ved jeg ikke, om du hørte, Astrid, men i det, der hedder, CC Hobby, der kan man faktisk finde en vejledning til trommer, der ikke er lavet af en dej. Simpelthen, hvordan man i gamle dage, havde nær sagt, lavet trommer. Jeg har ikke selv prøvet den, men jeg har faktisk downloadet den. Sådan her. Og så på med den. Og så kunne man jo overveje, at jeg tager lige en blomst mere, hvis jeg kan finde en, der ligner lidt den der. De er ikke alle sammen lavet med den samme. Og heller ikke med det samme pynt indeni, eller den samme stjerne. Det her, det er ikke Mariannes. Det her Mariannes, den er bare mørkere. Det er også Mariannes. Hvis man vil have noget. Det vil jeg ikke. Den får lov til at blive dernede i hjørnet. Det bliver det, tænker jeg. Og så må jeg få kombineret de her to film, vi nu desværre fik ud af at hoppe på igen i december måned. Så jeg laver lige lidt plads her, så jeg får sådan et fint afslutningsbillede. Så der er egentlig bare at sige tak for nu, og så må I jo eventuelt lige skrive, hvis I har et behov for, at jeg går live med en toer æske. Men så kan det godt være, at jeg vælger, at det bliver en hverdag i løbet af dagen. Fordi det er faktisk lidt træls, at vi hakker. Så den oprindelige æske, jeg havde, og min nye æske, så har man et billede af to eksempler. Jeg kan selvfølgelig godt lige holde den op og vise sådan lidt tættere på, hvordan den ser ud. Skal vi ikke lige det? I kan se min guldsnor sådan rundt i rammen her. Den har jo bare viklet på for at give lidt liv til kartonet. Og så er der også guldsnor her på kanterne.
Og jeg kunne jo også pynte med et eller andet her. Jeg kunne jo sagtens have taget en julestjerne eller andet og besluttet, at ups, at det ville jeg have siddende herude på æsken som et eller andet sådan ekstra pynt. Hvis man ville det, så kunne man sætte noget herud, men det tror jeg ikke, jeg gør på den her æske. Men ellers så var det, det var det for i dag. Og tak fordi I kiggede med jer, der overlevede, nedlukning fra mig og drillerier fra YouTube. Ej, undskyld, Facebook. Synes jeg simpelthen ikke, de kan være bekendt, at hver gang vi går live næsten, så skal vi hakke. Tak for nu, og tak fordi I kiggede med, og jeg håber, I fik lidt ud af det, trods de tekniske udfordringer. Og om ikke andet, hvis jeg ikke vender tilbage før, så vender jeg tilbage på mandag kl. 18.30, hvor at vi laver de næste fire låger i Mariannes adventskalender. Og tirsdag laver jeg trommer, og det må jeg heller lige, jeg hopper lige herned. Der var en, der spurgte, som nok ikke er på mere, hvad det var for en tromme, men det er den her Dandai-tromme, som hedder 7863, som kom sidste år. Og det er den, I har set her. Og så fik det bliver hyggeligt at skal bage med alle pigerne i morgen. Og så ses vi igen senere. Så I må hygge jer. Hej hej!